Tak for kommentarerne på den sidste video. Jeg sætter pris på det. Jeg sætter pris på det, ladies and gents. Velkommen til. Tak fordi jeg trykkede på videoen. Husk at like den, og så synes jeg bare, vi skal have gang i endnu et fantastisk epic afsnit, hvor den her, min nyeste kreation, den her vikingecoaster, som jeg er ganske glad for, også selvom den ikke helt præsterer så godt. Og det gør den ikke, fordi at det er et gennemsnit, som sagt, vi har snakket om. Så det vil sige, det er rigtig sjovt hernede. Alt det her, det er sjovt. Men når den skal hives op af de her chainlifts, så falder excitementen bare så vanvittigt meget, fordi den bruger rigtig, rigtig lang tid på det. Og så bliver der skrevet et fantastisk kommentar, som vi skal integrere i dag, og det er, at man kan åbenbart sætte speeden på de her chainlifts op, så den bliver hurtigere trukket op. Det er jo en rigtig Johnny Gade-video, hvis ikke jeg starter med at nyse. Så det skal vi have gjort. Vi skal have gjort sådan, at chainliftene, de hejser hurtigere op. Så var der også en, der skrev, at det kunne være, at jeg skulle til at have lidt flere flat rides, for nu har vi lavet rigtig mange store crazy. Vi har jo lavet den her nose dive, som jeg er rigtig glad for. Den er virkelig cool. Og derefter lavede vi den her enorme Formel 1 coaster. Ja, og så har vi lige lavet den her vikingecoaster. Så vi har mange sådan store, ekstravagante, pompøse, voldsomme forlystelser. Så jeg er 100% enig i, det kan være, at vi skal til at have nogle mere sådan flat rides, stille og rolige rides. Det er rigtig vigtigt, og det tænker jeg, at vi kan gøre faktisk herover, for jeg tror, det her det bliver sådan et vikingeområde. Så vi laver et helt vikingetema her. Så vores poolområde er akvatisk, som jo giver mening. Herover der har vi det her aqua-tema i vores poolområder. Og så hvis man kører til højre, så kommer vores græske tema. Jeg starter med den olympiske fakkel her, droptårnet. Og så kommer vi hen til restauranten, Medusa-forlystelsen her. Og så har vi Pariserhjulet, eller det græske hjul, sammen med Pegasus. Og vi har endda også en til, sådan lidt græsk. Der er godt nok lidt pirat her, men hey, den har hvid flag, og det er sådan lidt græsk statuer og Zeus, der står der, der har fanget Medusa, eller hvad sker der? Så det er sådan, vi har akvatisk, så har vi det græske, sådan tema mytologi. Og det er det. Nu har vi så lige startet der viking noget. En anden ting, by the way, nu når vi lige var her ved Formel 1, det var, at den her, den skal vi jo, den er jo 2,5 kilometer lang, den her, hvilket er vanvittigt. Skal den lige fixes, eller hvad? Det er jo faktisk måske det perfekte tidspunkt at gøre det på, hvis den alligevel skal vedligeholdes nu. Ja, vi kan egentlig godt starte tiden. Der var nogen, der skrev, vi skal have flere flat rides. Så skal vi have chainliften gjort hurtigere, og så skal jeg sætte flere vogne på de attraktioner, som er rigtig lange. Den her, den er 2,5 km lang. Duration af den her, hvis man kan se summaryet af, jeg kan måske ikke se summaryet af testen nu. Jo, det kan jeg. Lad os lige prøve at se resultaterne. Duration er næsten 2 minutter. Den er lige over et sekund fra at være 2 minutter lang. Overvej, man som gæst skal vente på, at de sætter sig i. Vente på, at den gøres klar. Og så starter den. Den bliver launchet, og så tager den 2 minutter om at nå hele, 2 minutter for at nå hele vejen rundt omkring i parken. Det bliver hurtigt 3-4 minutter, man som gæst skal vente på et læs kunder. Hvad så hvis der står 60 i, 100 i kø? Det er virkelig lang tid. Så det er glimrende, det er glimrende. Vi skal have flere vogne i gang. Jeg har ikke prøvet det før faktisk, så jeg ved ikke helt, hvordan man gør det. Lad os prøve at se her. Maintenance, customize, trigger. Ja, det er straks værd. Hvordan gør jeg det? Kan man ikke det, eller det vil være ret sindssygt, hvis man ikke kan det. For jeg har ikke selector piece to edit. Hvad hvis jeg bare tager perronen her? On settings. Lad os prøve at se her. Auto tunnel center. Testing. Non-inverted. Det var straks værre. Det synes jeg umiddelbart ikke, jeg kan se. Her hvor mekanikeren han er henne og lige rette det til. Det var straks værre. Det må være her et eller andet sted. Jeg tænker næsten, at det må være her ved operations, ikke? Fordi her der kan jeg vælge antal cars. Hvad så hvis jeg bare trykker her? Må jeg have 3? Det må jeg godt. Cars 4. Trains. Så jeg må kun have 2 trains, eller hvad? Cars 3. Hvad er en car, og hvad er train? Cars 5. Okay, så det er bilerne. Hvad så, hvis jeg gerne vil have flere trains? Må jeg max have 2 trains? Det er da sindssygt.
Ej, hvor latterligt. Vil det sige, at jeg må kun have... Hvis jeg vil have to trains, så må de max være to lange. Ej, hvor whack. Det er jo super whack, men så giver det jo det samme. Hvis jeg har et train med fem biler. Er det ikke rigtigt? Det giver jo det samme. Okay, det er rigtig, rigtig sindssygt. Det er rigtig, rigtig sindssygt. Nu skal jeg til at teste det forfra. Okay, der synes jeg godt, at vi bliver screwed lidt. Ret mig, hvis jeg tager fejl. Men af hvad jeg kan se nu, så hvis man vil have to, der kører, så må der kun være, så må den kun være to lang. Og så er det jo bedre at have en, der er fem lang. Det giver umiddelbart ikke nogen mening for mig, at man ikke kan gøre det. Fordi især når den er så lang. Det har ikke noget med, at man skal gøre perronen større, vel? Det mener jeg faktisk, der er i nogle af spillene. Der skal perronen være større. Der synes jeg, der er et eller andet. Så hvis vi faktisk lige går ind og editor coasteren igen. Nu skal vi lige passe på med, hvor er launcheren henne? Den starter jo allerede her. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg faktisk kan bygge den her længere uden... Hvad hvis jeg bygger den her vej? Lad os lige prøve at se, hvis vi bygger perronen længere den her vej. Kan jeg det? Station. Construction mode. Må jeg bygge stationen længere den her vej? Der var. Jeg er lidt ude i noget rod her, tror jeg. Station. Lad os se her. Smooth station. Hvis jeg gerne vil have stationen længere, hvordan... Se, nu snakker vi lidt her. Nu snakker vi rigtig meget. Så har vi så en gangsti, vi lige skal have lavet om. Men jeg er ret sikker på, at det her, det vil låse op for, at jeg kan have flere vogne. Jeg tror faktisk, det her, det er rigtig godt. Vi har så lidt med den her path, der går her, men det er ikke noget, vi skal sådan være super bekymret for. Og det skal vi ikke, fordi den kan vi altid bare lave højere. Så det er jeg faktisk ikke rigtig bekymret for. Jeg synes lige, vi skal lave den her færdig, så ikke vi skal blive ved med at rette til hele tiden. Okay, lad os edit coaster. Lad os blive ved med og hov. Ja. Thank you. Så vil jeg gerne have den her. Den skal rettes til. Hov. Så skal du ramme der, tak. Perfect. Hvad så nu? Lad os lige prøve at lave den her sti færdig. Jeg håber vildt, det kan lade sig gøre nu. Det er jo dobbelt indtjening, hvis man har to til at køre. Plus så alt den ventetid, man bruger på, at den første, den kører rundt. Al den ventetid, den bruger man jo på at fylde op med nye kunder. Det er jo genialt. Skal den være lidt højere, før jeg må? Eller hvad siger vi her? Jeg må godt nu. Perfect, perfect. Se, det var ikke så svært. Og så skal den bare gå kraftigt nedad igen. Fordi så skal vi have vendt den rundt. Hvor har jeg placet indgangen? Er der nogen, der kan se indgangen? Den er måske helt slettet fra perronen nu. Place entrance. Ja, den skal bare være her et sted. Okay, fair. Ej, det her det bliver rigtig godt. Jeg er glad for, at I kom med... Det her det bliver en kæmpe forbedring. Også fordi det er en af de dyreste forlystelser, der er i parken. Så det her det kommer til at være stortet. Hov, det var den forkerte sti, jeg valgte der. Jeg skulle have valgt en kø-sti. Ja. Thank you. Kør bare. Nu kommer moment of truth. Hvad må jeg så sætte til her? Gør det noget som helst anderledes? Nu kan jeg 6 cars på. 7 cars. Ja. Nu er der 2 trains. Og der kan være 4 på hver train nu. Det er fordi, de skal kunne holde her. Det er simpelthen det, der er problemet. De skal kunne holde her. Se, nu begynder vi at snakke. Men jeg er ikke helt satisfied. Men nu har vi lavet gangstien. Så den driller os ikke længere. Gangstien driller, ikke? Og det vil sige, at nu kan jeg faktisk vælge at lave den endnu større. Fordi jeg gad godt at have 5 biler på hver train. Og så må vi lige se, om vi kan nå at rette det til, sådan at vi ikke kører ind i hovedet af publikum her. Hvor gik coasteren? Den går her. Og så lige den anden vej lidt. Sådan der. Og så skal vi lige huske, at det her det skal faktisk være bremseskinner. Dem her, det skal være... hvis ikke... trim brakes. Ja tak. Man skal lige misse farten lidt her til sidst, ellers så går det helt galt, tror jeg. Ja. Ej, det er super godt det her. Kæft, det bliver godt nu. Det bliver mega godt. Jeg er så tilfreds.
Så skal vi bare lige have perronen valgt igen. Der kan seriøst være 6 på hver nu. Hvad hvis man har 3 vogne? Hvad siger vi så, hvis der er 3 vogne? Så kan der være 3 på hver. Jeg tror, vi skal have 2 trains med 6 på hver. Det synes jeg er moden at gøre det på. Det synes jeg virkelig er moden at gøre det på. Er det ikke rigtigt? Er det ikke moden, vi gør det på? Det tror jeg, vi bliver rigtig glade for der. Det tror jeg, det er en kæmpe succes, det her. Det er jeg ret sikker på. Alright. Jeg er ret sikker på, at jeg har trykket testing her. Så jeg ved ikke lige, hvorfor der ikke sker noget. Hvorfor har jeg trykket testing, men der sker nada? Det er som om spillet er pauset, men jeg kan da se træerne bevæge sig. What? Okay, vi lukker den lige igen. Testing. Okay, det var da weird, den ikke startede før. Nå. Ja, ja. Men vi har ikke lavet noget med launcheren om her. Den er stadigvæk lige så lang, som den plejer. Den er stadigvæk lige så kraftfuld. Den er ikke blevet kortere. Det er bare fordi, lige snart, hvis vi havde bygget perronen ud til den her side. Wow, jeg håber ikke, der er nogen af der er højdeskræk. Hvis man havde bygget perronen ud til den her side, så havde vi jo taget skinner væk, som var launcher skinner. Og så ville hele coasteren blive lavet om. Så ville hele ruten være anderledes. Men det fede nu, det er, at folk nede bag ved os i det andet tog, de er jo allerede begyndt at sætte sig i vognene og gøre sig klar og sørge for at få spændt selerne og det hele. Og når vi så cirka er halvvejs, så bliver de nok sendt afsted. Og de giver dobbelt indtægt. Jeg tænker, to sæt er fint nok. Jeg tænker, at de nok bliver sendt afsted nu i hvert fald. Så der kunne måske godt have været 3. Men igen, jeg tror, det er fint nok med 2. Ellers så skulle vi også have verdens længste perron for at overhovedet at muliggøre det. Det er faktisk noget, vi skal tænke over næste gang, vi bygger en coaster, det er, at perronen skal faktisk have en tilpas længde. For at man kan lave det nummer her, fordi de skal åbenbart, de skal kunne holde på perronen. 2 minutter. 2,5 kilometer. Kæmpe fornøjelse. Det er så fedt, det klippeområde herovre med vandet. Det er rigtig nice. Og så kommer vi også til det her, det er jeg også rigtig glad for. Ret stolt af det her launcherområde nummer 2, hvor vi lige starter forfra. Og så kommer der altså et ordentligt drop igen, som vi bliver nødt til faktisk at gøre blidere, fordi at de vertikale G-kræfter var for hård hernede i landingen, så det vil gøre det lidt blødere. Og så kommer den sidste store kurve. Åh ja, jeg skal lige, hvad med de bremser der egentlig, det kan jeg ikke engang huske. Og der er bremser her. Her er der magnetiske bremser, og så er der også trim brakes. Her. Trim brakes. Jeg synes ikke, de gjorde alverden. Men det er måske også bare det, de gør. De trimmer lige farten. Det der, det er jeg så tilfreds med. Og det andet tog, det er sendt afsted nu. Det kører nu. Wow. Og vi har grønne tal over det hele. Hvor langt er det andet? Det kommer simpelthen der. Ej, hvor vildt. Det kom lige efter. Nå. Jamen lad os åbne. Jeg er tilfreds. Så skal vi kigge lidt på den her bad boy. Prøv at se, køen. Den er enorm. Hvilket er sjovt, fordi tallene er jo ikke sådan fantastiske her. Excitement er rød, og det er fordi, at gennemsnittet er 5. Og det er ikke sådan noget at prale af, fordi det kan komme over 10. Fear, det skal helst under 3, så vidt jeg ved. Og nausea skal også helst under 2. Så fear er faktisk lidt for høj, og jeg er faktisk ikke sikker på, hvor det er fearen, den går helt, helt galt. Lad os lige prøve at spole lidt. Hvor er det fearen, den går helt galt? Så fjern er 3,5, så der må være nogle steder, hvor den er helt åndssvag. Ja, den er 6 her. Men det er sjovt nu. Der skriver den 5, hvilket er... Nå, så fjern den er ikke høj nok. Er det det, eller hvad? Så fjern den skal være lige midten, som her, hvor den er grøn. Der kan vi jo se, at den er grøn, så længe fjern er omkring 5. Det er lige midten. Det er godt, for så er man tilpas fjernet. Man skal ikke være sådan 10, så er man ved at dø af skræk. 0, så er man ved at dø af kedsomhed. Man skal helst ikke dø af noget som helst. Så vi skal have den lige i midten. Men prøv at se her, hvor meget det her det trækker ned. 0,6, fordi den chainlifter en så langsomt op. Okay, så det er faktisk fordi, så fear skal faktisk være højere. Det er nausea, der skal være så lav som muligt, fordi at man skal ikke have kvalme. Så både excitement og fear skal faktisk være højere. Men jeg gætter på, at begge tal kan hives i den rigtige retning, hvis vi gør chainliften hurtigere. Så vi tager selvfølgelig en beslutning her, vi er træt af. Prøv at se alle de her penge. Vi siger nej til her. I'm sorry. Men vi skal lige have rettet den her til. No mechanic who's free roaming or assigned to this ride can reach its exit. Uh.
der skulle meget gerne være en exit lige her, som kunderne også benytter sig af at gå... Nej, sig mig engang, var det her udgangen? Er vi enige om? Det er det indgangen. Det er det udgangen. Nej, de står godt nok og er helt... Hvad? Jeg forstår det ikke. Hvorfor er I fanget? Der står også mekanikeren, de ikke kommer herhen og reach it. Men hvorfor kan I ikke det? Det giver da ingen mening i mit hoved. Så her går stien. Lad mig lige få lidt lommelygte lys på her. Åh, for søren. Nej. En kæmpe bummert. Hold nu ferie. Så det er exit queue'en, vi har her. Ej, nej. Wow, okay. That was not good. My bad. That was not good. Det er meget bad. Sorry. Jeg kunne ikke forstå, at jeg heller ikke kunne få en mekaniker hen til lige at vedligeholde den. Okay, nå, men lad os kigge på de her chain lifts her. Ja, jeg har lige et par andre ting, jeg heller lige må tage mig af her. Star wheel er broken down. Nej, den er oppe at køre igen. Ray, jeg får den lige emergency repaired. River ride herovre. Er den snart ved at være teacups? Skal vi nok også... Ja, den er helt rød i condition her. Så jeg sørger bare lige for, at vi lige får vedligeholdt tingene tilpas. Ja, så teacups og Star Wheel har vi styr på. Og nu skal vi så bare lige have lavet den her færdig. Yes, så lad os lige være hurtige, imens at lukke ned. Jeg gider ikke lukke hele parken. Jeg tænker, det er fint nok, at vi bare lige lader det køre videre i normalt tempo. Alright. Return 6 has great scenery around the queue. Den skal ikke hedde Return 6, den skal hedde... Vikingeskibet. Jeg ved ikke hvorfor, der er ikke meget skib over det, men det lyder sejt. Så maintenance, vi skal ind, og så skal vi have edited coasteren. Lad os så se, om I har ret i det ene og det andet her. Så hvor er der chain lifts? De behøver jo egentlig først tage fat herop, fordi den har så meget fart på. Det er først herop, den sådan går i stå-agtig. Det er også først her, de begynder faktisk. Lad os så se. Target speed 8 km i timen. Launch delay 3. Acceleration 18. Hvad så, hvis jeg sætter acceleration der? Så sætter jeg delayet til 0. Den skal bare tage ved med det samme. Target speed er noget hurtigere. Vi siger faktisk 18 km i timen baglæns. Vibe. Mhm. Så vil jeg gerne have, at det skal fortsætte de 20 og de 18 her. Gør den så det? Det gør den hele vejen op. Perfect. Det skal den også gøre ned. Så lad os prøve at se, om vi kan finde chainliften herovre. Ja. Der vil jeg gerne have, at det var 18 km i timen også. Hvorfor har jeg ikke muligheden for den anden herovre? Der var flere muligheder. Der var acceleration 20 herovre. Det havde jeg ikke herovre. Er det fordi det ikke er samme skinnetype? Ja, det er det. Reverse cable lift. Base hill. Okay. Så chain lift midsection, der kan ikke være... der kan du ikke have edit delays og sådan noget. Måske hvis jeg sætter den ned til 20, bare sådan, den ikke bliver alt for slidt. Jo voldsommere det er, jo mere bliver den også slidt. Jeg tjekker lige lynhurtigt, hvad der sker for Resurgence. Der er heldigvis nogen på vej, tror jeg. Hvad? Vi skal i hvert fald have en mekaniker over. 2 sekunder, jeg vil gerne lige have styr på parken, imens vi laver det her, så den ikke lige går helt ned, når man er hjem. Many guests og trap, det har vi fået styr på. Jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at komme ind i mit park management og så vælge staff. Og vi giver dem high pay, så de heldigvis er glade. Vi har rigtig mange mekanikere, synes jeg. Hvor er de her? Lifeguards, janitors, her er mechanics. De er glade alle sammen, de får rigtig god løn. Der er 4 mekanikere, der er looking for work lige nu, hvilket jeg synes er... ret sindssygt, men det virker bare som om, at der altid er brug for mekanikere. Så vi placerer lige et par mere. Og så går vi ind og finder dem under mechanics, og så skriver vi high pay til dem alle sammen. Og det gør vi, fordi at vi belønner vores ansatte meget sådan barmhjertigt. Meget generøse. Hvad var det? Det var den her. Ja, den tror jeg faktisk godt, vi kan begynde at teste nu. Jeg er rimelig tilfreds. Så det viser sig, at den her midsection lift, som hiver i coasteren, den kan du ikke
gør lige så hurtigt som den, der starter. Men lad os lige prøve at se her. Nu starter den. Ja, okay, den river klart hurtigere op nu. Klart hurtigere. Og det gør altså faktisk også, at vi får højere tal med excitementen her. Jeg tror faktisk, excitementen kun var halvanden eller sådan noget, hvis ikke den startede på 0,5 faktisk. Men fordi de kører hurtigere tilbage, så er tallet højere. Men prøv at se her, nu går tallet så helt op til, jeg tror, der næsten det rammer 11 heroppe et sted. Jeg synes, den kommer over 10 her i loopet, gør den ikke det? Ikke helt, desværre. Det er det første drop, som er bedst. Her skulle den så gerne rive hurtigere, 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 hurtigere. Ja da! Og vi får en excitement, der kun falder til 3,2 her. Det er slet ikke dårligt. Og så kører vi baglæns. Og tager loopet igen. Det er rigtig sindssygt. Jeg synes, det er lidt whack, at excitementen ikke er højere, når man kører baglæns. Fordi det må jo være klart mere creepy. Men vi må se, hvad tallene siger nu. Den kører simpelthen helt op igen. Det skal den jo sådan set bremse her. Okay, whatever. Hvad siger tallene nu? Grøn excitement måske? Vi har fået grøn excitement! Det havde vi ikke før. Vi har fået grøn excitement, fordi alt går bare hurtigere nu. Så har vi fået fear lidt højere op, nærmer sig 4. Den skal nok op i 5, 4, i hvert fald 4 plus for at blive grøn. Og nausea er faktisk steget lidt. Den var under 2 før. Den er steget lidt, men er stadigvæk i det grønne. Okay. Den her, den kan vi så ikke have to vogne på. Det kan vi af god grund ikke. Fordi at det er jo ikke en cirkel. Det er jo ikke en togbane som sådan, der sådan kører hele vejen rundt, og så kommer den ind på stationen igen. Den kører jo langs skinnerne. Og så det, der er specielt ved den her, det er, at den falder jo tilbage igen. Og så kører den, altså af de samme skinner, altså modsat vej. Så man kan ikke sætte et tog i gang. Siden de sådan brokker sig lidt over farten. Det kan også godt være, lad mig lige prøve at kukke lidt, fordi de brokker sig jo sådan lidt. Det er rigtig kedeligt på vej tilbage, og alt det der lort. Hvad hvis jeg laver den en tak højere på reverse? Eller kommer G-kræfterne i spil så, hvor de så siger, at det er alt for vildt? Lad os bare lige prøve at lynhurtigt kigge det. Fordi de synes jo, det er rigtig kedeligt på vej tilbage. Det ved vi jo. Der kan den jo næsten ikke... den kan næsten ikke komme over 5 excitement på vej tilbage. Sygt excitement, den stadigvæk er på 3 her, fordi vi bliver rykket så hurtigt op. Men nu kommer den altså med noget mere fart tilbage her, fordi den bliver rykket lidt højere op. Giver det ikke lidt mere? Hvad var det, den var på før? Det var lige over 6, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget mere det giver. Vi skal også... der er alligevel 8 excitement på vej tilbage her. Jeg ved ikke, hvor meget mere den giver. Det er kun 4 her, det er gang skidt. Den kommer højt op der. Og så skal den bare bremse helt åndssvagt her. Okay, hvad siger den nu? Gjorde det en forst? Ja. Og det kan vi ikke. Og det er simpelthen fordi G-kræfterne, de bliver for voldsomme her. Så vi kan ikke have det her på. Og det kan vi ikke af den simple årsag, at G-kræfterne, de bliver for vilde. Og det hernede, det bliver for højt i forhold til den curve, vi i hvert fald har sat på her. I alternativ, så skulle man gøre sådan her. Hvis jeg kan få lov til det, så skulle man... Man kan godt rykke lidt i dem her. Som har som way. Jeg er ikke sikker på, hvordan. Men man kan godt gøre curven blødere. Sådan at de bliver lidt blødere. Men bror, jeg gider ikke pille mere ved den. Jeg synes, det er fint nok. Jeg er godt tilfreds. Jeg lader den bare lige køre igennem her. Så får vi de samme tal som før. Hvilket jo var fint nok. Der er grøn i to kategorier. Excitement var endelig blevet grøn igen. Det var fint nok til mig. Det var fint nok til mig. Det synes jeg. Ja. Så lad os bare lige se den her. Ja, det er fint nok til mig. Lad os åbne den. Bum. Videre. Den hedder Vikingeskibet, så jeg kan ikke lade være med at tænke, om der kunne være et eller andet site inde i workshop, nogen har lavet. Der er helt sikkert et vikingeskib herinde af et eller andet art. Problemet, det bliver bare at scale det tilstrækkeligt. Men mindre der er nogen, der har lavet sådan en Noras Ark-agtig størrelse på et skib herinde, det ville være fedt. Så hvis vi skriver Viking Ship, så kunne jeg sagtens forestille mig, at vi fik nogle hits her. Ja, og det har vi allerede her. Viking Monorail Station.
Det er vildt cool. Jeg overvejer slet monorail station, og så bare bruge skelettet her i stedet. Det kan vi overveje. Jeg hapser den i hvert fald lige. Hvad har vi ellers? Der er et kæmpe pirate ship her. Det ser faktisk rigtig stort ud. Det kan vi godt lide, det kan vi godt lide. Undskyld, jeg bander, men hold kæft for, at den er stor. En staff building i Viking, som ser rigtig cool ud. Ja tak, den tager vi også lige. Okay, lad os lige prøve at komme ud, så vi lige kan huske det hele. Okay, så hvad var det, der var? Jeg kunne godt tænke mig at sige blueprints måske. Nej, Viking. Vi havde det enorme skib. Det var ikke det der, det var større. Det var virkelig, virkelig stort. Det er det her. Ja tak. Kan I se, det her, mener. Der er noget størrelse på her, det kan jeg godt lide. Det er voldsomt stort, det her. Er det for stort til at være imellem? Det er det, det er det. Det er det. Vi skulle næsten have placeret skinnerne lidt mere væk fra hinanden. Det ville være sygt, hvis det kunne seriøst være her. Og man kunne selvfølgelig også bare have det ude i vandet. Altså, så har vi da også lidt en undskyldning for at kalde det vikingeskibet. Så er det ikke nødvendigvis vikingeskibet, man sejler eller kører med. Men der er et vikingeskib i hvert fald. Ja, det er. Det er da meget cool. Det synes jeg er okay. Og så var der Viking Staff Building, hvilket var ret cool. Og så var der Monorail. Det var de to ting, som vi fandt. Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan finde Staff Buildingen herinde. Så var der noget Monorail også. Lad os se, om vi kan finde det. Det er noget blueprint værk. Bum, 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 bum. Og det var en, som spillet havde lavet. Det var ikke den, vi lige hentede. Det kan jeg faktisk umiddelbart ikke finde. Det hedder i hvert fald ikke Viking, så. Måske det er under facility, så. Det er det måske nok, fordi det har en funktion. Lad os se her. Det skulle vel aldrig være den her. Det kunne det godt. Jo, det ligner det. Og det vil give super meget mening at have sådan en bygning her. Og hvad, der er kun én bygning inde i den her, og det er staff. Ja. Vi burde næsten have sådan en arch, sådan en velkommen til viking eller en agtig ting. Er det ikke rigtigt? Vi skal sådan set bare have en staff path herind til. Det er så fint. Det er jo kun staff, der alligevel skal gå der. Boom. Thank you. Så skal vi bare lige sørge for at have åbnet det. Der er ikke strøm på, så det kan vi ikke. Så skal vi have nogle facilities, og vi skal have noget strøm. Og så skal vi nok have en... Vi kan også godt lave nogle nye solceller, bare så vi er sikre på, at vi har nok strøm i den her ende af parken også. Det vil ikke røre mig alverden at lave det. Fordi jeg tror ikke, det generer publikum ret meget. Fordi det igen er flotte solceller. Og altså det er et godt formål, eller hvad? Hvad kalder man det? Okay, så skal vi lige ind igen under facilities, strøm. Måske en power distributor skal vi nok have. Som kan fordele strømmen. Og ja, jeg ved, jeg også skal have noget flat ride herover. Så hvis jeg bare lige tyrer den ned i jorden. Og så tyrer den over på vores nye solceller. Fordi så kan jeg også lave noget flat ride herover, som er inden for range af strømmen. Og nu burde jeg så kunne åbne vores staff building. Den er åben. Hvor meget strøm bliver der så allerede taget herfra? 290. Spørgsmålet er, om det er, fordi de bare tager det strøm, der er tættest på, eller hvad? Vi har faktisk en power generator, som skal maintaines. Let's go. Alright, hvad har vi ellers? Ting at sige, Resurgence has broken down. Big Wheel has broken down. Jeg plejer bare at refurbish dem med det samme, sådan at det ikke sker igen. Alright. Så hvad siger vi sådan nu? Jeg synes godt nok, jeg har mange ting, der sådan er lidt slidt lige nu. Alright. Vi er vel sådan forholdsvis glade, er vi ikke det? Så var der det monorail der, som jeg også havde lidt kig på. Det synes jeg egentlig også var ret cool.
Det må vel egentlig være under track rides, fordi det er herinde transport også ligger. Er det ikke det? Det er ret sikker på, at det burde ligge her. Men jeg har ikke researchet det endnu. Der er en bus her. Så er der en cable car. Så er der en steamboat. Og så er der monorailet til sidst. Som jeg endnu ikke havde researchet. Det burde... Jeg har jo lyst til at sige, det burde være herinde. Det kan ikke være under facilities, kan det? Hvad hvis jeg skriver mono? Hvis jeg skriver scenery? Mono? Det ligger under scenery, okay. Men der er et monorail på. Men det her, det vil jeg jo synes kunne fungere fantastisk bare til sådan noget scenery til den her coaster. Jeg er ikke helt sikker på, hvor... det kan nok ikke helt være her. Altså, vi skal selvfølgelig have fjernet nogle af de her stube eller pinde, det er klar over. Men det ville virkelig kunne se sejt ud. Hvad hvis man lavede det her, hvor gangstien går? Vil man ikke godt kunne det? Her, hvor gangstien den går over tracket her. Nu prøver jeg bare lige. Ikke også? Okay. Det var ikke helt det, jeg var ude i, kan jeg godt se. Den skulle noget længere ned på jorden. Okay, vi prøver lige igen. Jeg skal bare lige have den nogenlunde vinkel, ja. Og så skal vi have den ned i jorden, tak. Og hvor langt er den ned i jorden? Det er sådan noget der eller sådan noget, ja. Den må ikke gå ind i coasteren derovre. Jeg tror... Prøv lige at lade mig cook lidt med det her. Fordi så fjerner jeg, vi skal jo have edited buildingen, ikke også? Så fjerner jeg måske den her bjælke. Ja. Se nu her. Så skal vi selvfølgelig have fjernet dem her, fordi det duer jo ikke, at man ikke kan gå her. Så vi skal fjerne dem her. Og så tænker jeg, at vi fjerner alle sammen, bare fordi det ser dumt ud, at de er sådan på stien, hvor man går. Og jeg tror ikke, det kommer til at se sådan unaturligt ud. Hvad er det, der lyder som om, det er ved at, der er træ, der er ved at vælte? Nå, det er ilden herovre. Det ser slet ikke unaturligt ud, fordi der er jo masser af bjælker til at holde det. Så er der den her. Den flyver og går ind over forlystelsen. Så den fjerner vi også. Vi har slet ikke brug for så mange bjælker for at holde bygningen heller. Ja. Og det her træ her, det ser faktisk bare lidt ud som om, det er vokset op af pælen. Det er fantastisk. Vi har røgen fra den her Viking scene her. På scenen. Nu synes jeg faktisk, at det begynder at give rigtig god mening. Plus at coasteren kører igennem noget nu. Det har jeg også efterspurgt. At den sådan kører igennem noget. Nu kører den både under gangstien, og den kører igennem den her. Så tror jeg bare straight up, at vi fjerner monorailet. Hvis jeg kan få lov til, og på en eller anden måde. There we go. Det var lige før man kunne have et spisested heroppe, faktisk, vil jeg sige. Nå, han har så sat tingene oven på monorailet. Okay. Er det her indgangen, eller by the way, er den ikke åben? Jo, den er åben. Hvorfor er der ikke nogen mennesker, der bruger den? Der er 0 mennesker herovre, det synes jeg faktisk er lidt sindssygt. Vi har også kun 2.800 mennesker i parken. That was not a lot. Gæster desperate. Det var vist dem der blev lukket inden. Alright. Okay. Hvorfor Jeg synes ikke antallet af gæster i parken er imponerende lige nu. Men det skal så også siges, hver gang at vi lukker en forlystelse og åbner den igen, så er jeg ret sikker på, at de gæster som kommer over til den, de spawner ved indgangen. Og skal så til at gå hele vejen over, før den bliver besøgt. Og det kan også se ud som om, de begynder så småt at komme nu. Yes. Ej, jeg synes, det bliver rigtig godt der. Jeg overvejede faktisk lidt, om man skulle lave en butik heroppe, man kunne spise på. Ja, så det er indgangen, man går over der. Gangstien. Yes. Og så det her, det er exit den. Ja. Nu begynder folk så småt at trille herhen. Jeg overvejede, om man skulle lave en sti, der gik helt herop. Og så kunne man have et spisested heroppe.
Men måske man skulle lave... Jeg skal bare lige se her. Det er fordi, hvis man kunne lave et niveau, som... Fordi man, jeg tror godt, man kan ramme helt perfekt. Hvis jeg siger... Det skal i hvert fald være træ. Det skal være trægulv. Ja. Og så vil jeg faktisk gerne sige, at extras, de skal af. Ja. Og så vil jeg gerne se, om jeg kan raise den, sådan at den kommer til at ligge de her. Ja, og så skal den være lidt bredere. Måske så den går hele vejen over. Jeg tror godt, man kunne cook med det her. Ja, det skal så klart højere, kan jeg se. Klart højere. Så vi er sådan noget heroppe, måske. Ja. Jeg ved ikke helt, om jeg cooker korrekt med det her. Men lad os lige prøve at se. Ja, så det er lidt skævt sat. Men ellers... Og så skal det være lidt højere. Så kunne man godt lave et eller andet heroppe. Det kunne man faktisk godt. Det er lidt svært lige at få højden med her. Det er lidt svært lige at vurdere, hvor vi er henne. Okay, lad os lige prøve at sætte den op af det her halløj her. Lige her, der må jeg kunne se den. Og så skal den være lidt med i midten. Hvad hvis jeg gør sådan der? Det tror jeg faktisk godt kunne være det. Eller den alt for høj her, eller hvad sker der? Vil du lige være sød at tage de der bænker og det der attack? Alt det der ekstra. Nå, så skal jeg gøre det forfra. Super. Jeg tror godt, den kunne være her. Nej, den skal fandme højere op endnu, tror jeg. Hvad siger vi her? Så kunne man jo lave et spisested heroppe. Ej, det er vildt så højt, den skal op. Jeg kan slet ikke lige få det sådan vurderet. Altså, snakker vi her så? Hvad siger vi så? Ingen gang. Det er ingen gang højt nok. Okay, så nu tager jeg der, hvor jeg tror, det er. Jeg tror, det er her, og så skal den bare endnu højere op. Der. Hvad så det der? Det kan umuligt være for lavt. Det er umuligt for lavt, det der, det mener. Uff, okay. Så skal vi selvfølgelig have rails på nu. Det bliver vi nødt til. Vi skal have rails på hævet. Men så kunne man jo godt lave sådan en gang ned. Måske. Jeg er ikke sikker. Altså, det begynder at være lidt sparsomt med pladsen. Men det kunne man godt. Man kan også bare straight up delete det sidste stykke her. Prøv at se her, nu kukker jeg faktisk. Fordi så laver jeg rails på det her, tror jeg nok. Ja, sådan en lille terrasse. Yes. Og det samme gør jeg faktisk her. Jeg deleter lige det sidste stykke, fordi så laver jeg rails på den udgang, der kommer her. Ja. Og så vil jeg på en eller anden måde kunne... Hvordan fanden kommer vi ned til jorden her? Det er ikke helt sikkert. Det er ikke helt regnet ud endnu. Men det er sådan noget her, det er noget. Hold nu kæft, mand. Ja. Så synes jeg jo personligt bare lige, at man skulle have sådan nogle her. Kan jeg få lov til at multiselect her? Det vil være konge. Ja da. Så det lige ser ud som om det rent faktisk bliver holdt og noget. Og så kan vi sætte en butik op. Det er så facilities, og så er det et eller andet shop. Jeg ved ikke, det skal være noget spise halløj. Måske noget drikke halløj, bare et eller andet. Det må gerne bare være skallen, tænker jeg faktisk. Kan jeg ikke bare få lov til at få skallen? Hvor fanden ligger skallen henne? Create custom. Jeg vil bare gerne have skallen. Beef shop. Hats fantastic. Sushi shop. Hot dog. Altså det kunne også godt være en... Må jeg ikke godt bare placere den her? Sådan straight up bare sætte den, eller hvad? Eller er den så ikke connected til noget som helst?
Det ser godt lidt dumt ud. Det kunne godt være, at man skulle have et viking. Det må der næsten være. Viking guest facility small. Ja. Lad os prøve at se, om det kan. Wow. Det er det her small. Hold nu. Kejle, det er kæmpe jo. Så er spørgsmålet, om vi bliver nødt til at køre en almindelig. Bare en helt almindelig hotdog stand. Skal vi lige prøve at se, om vi overhovedet må stille den her? Jeg ved ikke engang, hvad der sker, hvis vi stiller den her. Fordi... Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Hvad hvis jeg sætter den der? Er den så... Den er jo ikke connected, er den det? Hvorfor er der politisirener? Den er vel ikke connected på nogen måde, er den det? Er den det? Jeg er ikke rigtig fundet af den. Wow, der kom forlystelsen. Er du på nogen måde connected til noget som helst? Det er mit spørgsmål. Det er den måske, eller hvad? Jeg har ingen idé om, den er åben. Altså, jo, den er åben, men... Men jeg har ingen idé om folk, de sådan kan tilgå den. Vi skal i hvert fald 100.000% have skraldespanden heroppe nu. Fordi folk er nogle møgsvin. Og så tænker jeg faktisk, for min egen skyld, at den her path her, den bliver nødt til at være en path, man også bruger til andre ting. For ligesom at få lukket folk mere op på den her path branch ting. Så jeg tænker måske, at vi kan lave sådan en her, og så kan den blive koblet på vores helt store mofo-stil. Jeg kommer til at slette noget mere path nu. Hvad slettede jeg nu? Og det var måske bare en trashcan. Nu synes jeg faktisk, der skal være extras på. Der må gerne være dem der. Ja. Ja. Og den går så rundt her. Og så tror jeg, den går på herover et sted. Yes. Add path. Så skal vi bare lige have lavet den klassiske stone path. Er det den her? Nej, jo, det er den her, er det ikke det? Er ikke den her? Jo. Og den kører vi så bare... Den skal bare gå herud et eller andet sted, jeg ved det ikke. Men så kan vi nemlig få koblet den her stenpad, eller den her trappad på fra vikingebyen. Og så kan vi begynde så småt at få... det sådan hele integreret. Og så må extras gerne være i stedet en trashcan. Kan vi få trashcans på? Whatever. Yeah, buddy. Ej, bro, jeg burde lave det ordentligt. I stedet for det her Age of Mythology trashcan, så burde det jo være Viking. Viking trashcans. De kommer her. Boom. Very cool. Jeg sætter lige nogle trashcans her også. Bare fordi vi ved, at folk er nogle møgsvin. Siger mig gang, så jeg nogen op på... gå herop. Nej. Og det var måske bare på den her, jeg så dem gå. Ja, okay. Jeg kan ikke helt finde ud af, om man kan tilgå den her hotdog shop herop. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Men siden der ikke er nogen mennesker deroppe, så kunne det vel godt tænkes, at den ikke virkede super godt. Jeg virker enig. Nå, men jeg tænker i hvert fald, der skal være noget flat ride her. Det er det, I har efterspurgt, at vi skal have lidt flere mindre. Det kunne det også godt være her. Selvfølgelig i vikingetemaet. Og så kører vi på den måde. Jeg synes igen, at vi skal bare sørge for at blive ved med at male med det her dry. Halløj, måske mud. Åh, ja, okay, man kan måske godt springe lidt af det hvide ind over her. Men i hvert fald 100% vi skal have noget mere af det her mud. Så vi gør det lidt brunt og sådan lidt mere vikingagtigt. De har sgu ikke fuldstændig fejlfri grønne græsgange. Det er sgu for fairytale.
De skal have noget mudder her at arbejde med. Det kan vi lige. Ja. Så er det jo vikingelandet, det her. Så kan vi lige gokke lidt det her lys noget ind imellem. Sådan der. Ja, sgu da. Se, det kan meget mere. Det passer meget bedre ind i temaet herovre. Lidt træt af, at vi ikke har en eneste, som er oppe ved hotdogbutikken, for jeg kunne godt være bange for, at det betyder, at den ikke virker. Ved I, hvad jeg til gengæld har udset mig kunne være ret konge? Hvad med en ny indgang? Viking entrance måske? Ja, Viking entrance. Se, nu kukker vi. Jeg kan også tænke mig en Viking entrance. Det tror jeg, vi vil blive super glade for. Fordi så spawner vi også folk hernede. Viking entrance. Kom her. Hvorfor kommer der mytologi, når jeg har bedt om... Hvorfor kommer der Harry Potter, når jeg har bedt om viking? Viking waterpark. Det er ikke helt det, jeg leder efter. Ragnarok. Det lyder som en sindssyg pakke. Så det her, det er ikke en entrance som sådan. Men den er rigeligt epic til, at vi kan bruge den til noget. Så hvis vi røver Viking Bridge. Lad os se, om ikke godt nok den en kæmpe bygning. Der burde ikke være til at overse. Yeah! Kæmpe. Og jeg tænker faktisk ikke, at det er en bygning, man skulle kunne gå op på. Selvom det ville kunne se fedt ud. Men jeg tænker faktisk bare, at det bliver sådan en... Skulle den have været lidt lavere? Ja, det skulle den desværre. Jo. Lidt irriterende. Vi prøver lige igen. Må jeg ikke godt sænke den, please? Eller skal jeg vel til sætte den forfra? Det skal jeg. Jeg skal sætte den forfra. Okay. Roger that. Roger that. Det gør jeg bare. Det skulle du ikke tænke på. Må jeg spille? Just kidding. Elsker dig. Jo. Sådan noget heragtigt. Alright, og så skal vi bare lige have stien til at gå igennem. Og jeg ved ikke, altså så skal den bare spawn her et eller andet sted. Hvorfor er det træ, det der? Nå, det må det måske godt være egentlig. Okay, jeg kan ikke huske, hvor entrance... Jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Er det ikke noget med, det er en gate? Det snød mig rigtig meget sidste gang. Jo, jeg blev ved med at søge entrance, men det er en gate. Gaten, det er den, man skal bruge. Det er sådan noget der. Ja. Og så tror jeg altså bare, at den er der. Agtig. And then the people start spawning. Det er bare ret fedt, for så får vi mænd hernede, hvor vi virkelig har brug for det. Fordi vi har brug for, at der lige sker et eller andet hernede. Og jeg er virkelig bange for, at den her, den ikke fungerer. Det må den næsten ikke gøre. Altså, det tror jeg virkelig ikke på. Hot dog! Ja, den må ikke fungere. Desværre. Og så alligevel, den lavede faktisk et hul. Spørgsmålet var, om den faktisk fungerede. Alright. Cool. Så skal vi bare lige have nogle viking-forlystelser her, som som kan tiltrække. Og jeg tænker jo nok, at vi skal til at have noget børne noget. I hvert fald noget for de, altså hele familien. Så skal vi prøve at se, om vi kan få lidt inspo. Jeg synes jo faktisk, vi skal search, og så kan vi skrive viking. Skal vi prøve at se, at have noget flat? Altså, coasters kan jeg se her, men jeg vil gerne have flat. Kan jeg ikke vælge flat? Hvorfor kan jeg ikke det? Weird. Jeg kan i hvert fald ikke lige se det. Viking. Spinning Viking Ride. Den ser meget hyggelig ud. Det er ikke noget voldsomt i hvert fald.
Og stakhornet selvfølgelig. Og den kunne jeg måske ikke se på mit webcam. Port Viking. Viking Radius Ride. Se det her. Okay, måske... Jo, det er sgu da. Det er pariserhjul. Som er virkelig fedt konstrueret. Men vi har to pariserhjul allerede. Ej, hvor er det ellers fedt. Valhalla. Jormungand. Altså, jeg har lidt lyst... Den her har jeg lyst til at se, bare fordi den ser vanvittig ud. Vi bliver nødt til at have et eller andet... Børne... Bifrost. What? Hvad er det her? As a bridge portal to other realms. What? Det ser sindssygt ud, det der. Det er vildt. Så vi har altså to nye vikingeting, vi kan placere nu. En bro også. Er det tekopperne som viking? Vi har dog tekopperne. Hvad med den her? Hvad er det? Det er også et ride. Den tror jeg, vi tager. Yes. Så skal vi bare have placeret dem i næste video, og så er vi altså bare flyvende. Ladies and gentlemen, like videoen, og så ses vi i den næste.